kommer lige til... Lige til tiden. Ja. Hvor vi skal nu der klokken 6. Kan du ikke lige tage en billede i bad? Jo da. Ja, nok. Er det ikke så lidt sted? Skal I godt det der, ja. Jeg vil godt have det, godt. Fordi han har lige der skal se ud der, den kom der på træningen på min sko. Og ny dagen også? Nej, det skal jeg prøve ikke. Men så er det nu, for en vente. Det fanger han der. Ved du, vi lige forbi Ja. Yes. Vi deler i hvert fald op i 3 hold, og der er Peter og mig, vi tager hold 1, begyndere, og I tager touring, kører en lang tur. Vi kører i Månedalen og laver lidt små øvelser derude, måske kører lidt race ude på den nye bane derude, nye runde. Nela, hvad gør I? Ja, vi kører, det er også der kører, det er dem, der gerne vil køre lidt interval og lidt hård træning. Der skal komme til eje til Rumalt Bakker. Der kører vi noget intervaltræning og lidt nedkørsel og opkørsel og lidt fart på. En anden time, hvor vi godt give det benene. Det er de 3 grupper, vi laver i dag. Vi prøver at fordele, så prøver vi at lave en klokke mere, der er en prøvet fordele ud. Og det er ikke, du har Karsten og Hold lidt her. Turen herovre, Bjarne og Ole.